Må du kløje, sig det, skat? Det er jo egentlig stort, fordi Max han gerne vil tage godbidder nu, fordi det har han faktisk ikke vildt, siden han var 4 måneder, siger faren. Og det giver mig, at jeg kan få hans stress lidt ned, når han bliver stresset. Så kan man sige, at man behøver ikke at gå pænt. Det er vigtigt, at han kan gå pænt i snor, når man går ned til en jagt. Fordi det, og når han bliver bange, jamen, hvor kan han være tryg? Det er her ved mig. Kom, ja. For ellers så kunne han godt finde på at sige, at jeg skrider lige. Og det skal han ikke have succes med. Ja, det var godt. Det var godt. Sit. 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 Det var det.